Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne støvle fra Angulus. Her er fat i en super smart model, lavet i sort skind, der er lidt groft i det, så den ser lidt ekstra rå ud. Støvlen her er lavet på den smalle list fra Angulus, så den sidder altså rigtig flot til på foden, men er lidt lang i størrelsen, så det skal man lige være opmærksom på. Der er elastik hele vejen rundt her, så den er ret nem at trække på, og sidder ret flot til på benet. Så hvis man har en smal fod, også langt ben, så sidder den her altså utrolig flot. Den vil selvfølgelig give sig, hvis man er bredere heroppe omkring lægen. Sålerne er lavet i rigtig rågummi, står godt fast, og så er de simpelthen så bløde og lækre her på. Hælen er også i rågummi. Alt indvendigt er selvfølgelig med skinfor, så den også er behagelig her på indendørs. Har lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.